ligner jeg Dit hår. Jeg ved hair Det er totalt different, musen. Tak, skat. Skat. Ej, musen, vi kalder ikke hinanden for skat. Vi kalder bare hinanden for musen. Nå, men lige skal ikke kalde hinanden. Skatmusen. Det kan jeg da ikke helt overveje, musen. Altså, det er da ikke mig, der skal tage nogle beslutninger. Undskyld, musen. Tak, musen. Jeg elsker bare, når hun siger undskyld. Hvor er du grim. Ja. Nogle gange tænker jeg også, ej, hvor er jeg bare grim. Så går det bare op for mig, at jeg er så grim. Er jeg Det er grim, faktisk musen? smuk. Er jeg grim, musen? Nej. Ej, tak. Fint, pas nu på, jeg ikke brænder dig. Pas på, at det ikke brænder, musen. Stop nu. Okay, musen. Den video, den skal ingen sted. Okay, musen. Ej, musen. Ej, fint, pas nu på. Pas på, musen. I'm on fire, baby. I'm on fire. Jeg kan næsten høre, at jeg bare ikke tale om. Vi kan næsten ikke holde fast på det, fordi det griner så meget. Shit, musen. Så brænder du der jo, musen. Au, musen. Au. Det er ikke engang særlig ondt. Jeg har ikke nogen kraft. Det er mit ansigt, musen. Musen. Altså, jeg mener, jeg kan næsten ikke, jeg har ikke nogen kraft. Musen er grim. Ej, musen, det er altså ikke fedt. Jeg brændte mig for en dør hår. Kom mærke det. Nej, gud, mærke det, musen. Hvad laver du, musen? Nå, musen, sig farvel til vores fans. Farvel, fans.